Ja, og vi filmer. Og Liselotte, hun er oppe og sidde på Ivan. Ja, og det er så første gang, han har sadel og hovedtøj på. Det går jo glimrende, kan man sige. Kom, Ivan. Det var dygtigt. Han har lige været ude at løbe et maraton sammen med Arne. Så han gider ikke lige gå længere, kan jeg se. Ja. Og det er i hvert fald ikke, fordi rytteren er for stor. Det har intet med det at gøre. Kom så, Ivan. Ja, det går da meget godt. Det er så der ponyen går op i ham og siger, jeg gider ikke gå længere. Kom, Ivan. Så kom der fart på. Godt, det ikke var din egen negl, så. Kom så, Ivan. Husk at sige noget til ham. Dygtig, Ivan. Ja, det er helt vildt godt, det der. Ej. Liselotte kigger lige på sin negl, fordi det er da vigtigt lige nu. Ja, Ivan har ikke tænkt sig at gå nogen steder overhovedet. Whatsoever.